Her ser du en Jaguar XKR 4.0 Convertible Supercharged fra 1998 i sort metal med 375 hestekræfter. Dette lækre køretøj er udstyret med automatgear, 18 tommer alufælge samt fuldautomatisk klimaanlæg. Ydermere er den sammensat i stilfuld og elegant farvekombination. Bilen er med masser af udstyr, som udstyrslisten naturligvis kan dokumentere. Bilen har kun kørt 102.000 km, og dette dokumenteres igennem en flot servicebog. Bilen ligger op til en sportslig kørestil, men tilbyder også masser af komfort, så det er blot at læne sig tilbage og nyde turen. Oplev denne Jaguar XKR 4.0 Convertible SC hos Lysdal Simonsen i Silkeborg.